min havn, der gang han er nær. For når en sætter, en rigtig sætter går i land, så ved du, at der aldrig ske. Langs med hele karten, men det gælder jeg siger. Du-bi-du-bi-da-bi-bi-da, en rigtig sætter går i land, så ved du, at der aldrig ske. Mens en rigtig rum ved mig, så viser jeg mig. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da, nu skal der føle mig, så bliver det går der ske. Det vil det lille kæmpe kæmpe, månen står bakken, på mig tager det. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da, en rigtig sætter går i land, så ved man aldrig hvad kan ske. I en var så sød, vi kyster ikke til. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da, ja, kom så ved man aldrig, hvad der kan ske. Vi var så søde, Ja, men Jimmy, rigtig mange gange tillykke med de der 60 år der. Det er jo ingen alder for en sømand. Jeg vil gerne sige tillykke med fødselsdagen, Jimmy. Jeg håber, det kører derude, og det går der godt fremover. Tillykke, Jimmy, med de 60. Vi har jo kun kendt hinanden i 56 år, men tillykke alligevel. Hallo, Jimmy. Gamle mand. Tillykke med dagen. Store feriefjols. Du blev glad, vil jeg sige. Er det godt? Hej Jimmy, det er Anne. Tillykke med fødselsdagen. Og du fortjener hver en krone af alle de gode venner, du har. Det fortjener du også. Og jeg siger tusind tak for alt hjælp med Kringle, og i det hele taget, du er bare altid en skøn. Kys. Happy birthday, and we love you. All of us love you, Jimmy. Buena. Happy birthday, Jimmy!
dejlig dag. Jeg vil selvfølgelig også sige tillykke med fødselsdagen, Jimmy, og håber for en super kanon dag. Happy birthday, Jimmy. Happy birthday, Jimmy. Jeg er bare så glad for, at vi får lov at være her og nyde den her dag sammen med ham. Ja, og vi vil gerne sige stort tillykke til Jimmy. Tillykke, hurra, hurra. Tillykke med fødselsdagen, Jimmy. Du holder dig sgu godt. Sejl pænt og lad være at drikke for meget. Du ligner sgu ikke på 40. Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen, Jimmy. Stort tillykke, Jimmy, med den store dag på denne smukke dag. Tak for det. Tillykke, Jimmy. Med fødselsdagen. Hej, tillykke med fødselsdagen, Jams. Tillykke med fødselsdagen. Det er skønt vejr, du har skaffet os. Det er en god dag. Det er Benny fra det tidligere håbet. Tillykke med fødselsdagen. Du ser ikke et år ældre ud. Nå, i hvert fald. Hej Jimmy, det er Peter, Bennys kammerat nede for håbet, og du er blevet meget ældre med årene. Det ser skidt ud, men for fanden, du bliver 20 år ældre endnu, så bare go get it. Stort tillykke med fødselsdagen, Jimmy. Du ved, jeg elsker dig overalt på jorden. Du er 60 år, og du bliver bedre og dejligere og mere lækker for hvert år, der går. Og en eller anden dag, så skal jeg nok sove ned i køjen. Tillykke, Jimmy. We are some strange guys. Marmelam. Happy birthday, Jimmy. Yeah. Thanks. Tillykke til Skipper, og han holder sig godt, men det er jo fordi han ikke laver en skid, jo.